shit, de hører godt. Aggressivt styrt. Det er okay? Ja, det ser ud som om. Ja, der bliver arbejdet på. Det er okay. Men igen, vi har været til karneval mere end en gang. Præcis. Der er det her, det er småting. Det er jo bare en at finde parkeringsplads til karneval. Det er indeni. Det er et stærkt påkørsel ellers. Altså frontalt. Også det der med, at de på dejlige olmogensiske, altså de ignorerer simpelthen ja. Chikaden. Bare tænker, vi kører lige ud. Og jeg tror, de tænker, de er videre. Synd, for det lå ellers til en rigtig god tid. Det var virkelig god fart på. Ude tilbage. Frygtløst af de to kvindelige piloter. Den kører virkelig godt.